1, 2, 3, 4. Jeg tror næsten, det er min fødselsdag i dag. Hvorfor det? Så meget som solen skinner. Pjat, var det din fødselsdag, vil det have pjasket ned? Åh, hvad er det vilde. Og kærene så henne. Her, lækker luftkage. Ej, se nu alle kærene. Meget morsomt, hva'? Hvad skændes I om? Det er Ingolf, der er helt gagak. I kan sagtens. Du ved, du har fødselsdag den 26. september, og Frederik har den 1. maj. Men min, det er slet ikke nogen bestemt dag. Det er nok, fordi du slet ikke er født. Så, Frederik. Du ved godt, at du har fødselsdag, når den første vintergæk springer ud. Jo, men det sker altid lige pludselig. I kan gå og glæde jer til dag. Jamen ved I hvad? Hvad nu, hvis vi holder vores allesammens ikke fødselsdag? Hvad siger I til det? Jubi! Vi har alle ikke fødselsdag. Mange gaver vi får. Både pølsebrød og fetaost. Det er noget, der forslår. Og måske en lille honning med. Også en is, måske flere. Og rosiner. Og en masse slik. Men så heller ikke mere. Hvad foregår der her? Ej, Sisse, det er vores ikke-fødselsdag i dag. Er det ikke også din ikke-fødselsdag? Jo, nu du siger det. Pyha, så er vi mange, der skal fejres. Og hvor kagerne, om jeg må spørge? Kagerne, det ved jeg. Kom. Juppi! Så er der afgang. Der var maven lige ved ikke at kunne følge med. Her er den. Åh, det er fantastisk. Vi skal være hurtige. Jeg har aldrig set så mange gager før. Den holder ikke så længe. Vi henter nogle flere. Kom, bilen kører nu. Åh,
Åh nej, den klovn. Hvad nu? Kom, vi kører efter den. Åh nej, nu regner det. Det ser faktisk ud til, det alligevel er hans fødselsdag. Undskyld. Se nu. Hvorfor ser du så mærkelig ud i øjnene? Jeg ser ikke så godt. Kan du heller ikke se mig? Jo, men ikke helt tydeligt. Jamen, hvordan finder du så rundt? Jeg er ret god til at snife mig frem. Har du ingen morfar? Jo, men nu er jeg blevet væk. Jeg kan nemlig ikke finde rundt, når det regner. Du kommer bare med mig. Så skal vi nok finde hjem til dig, når det er holdt op med at regne. Jo, men jeg skal finde ost til min far. Ellers så bliver han sur. Hvad for noget? Hver eneste dag skal jeg finde ost til de voksne. Ellers så... Måske har vi noget derhjemme. Jeg hedder Ingold. Hvad hedder du? Askemus. Askemus. Jo, men det er bare noget, de kalder mig. Rigtigt, der hedder jeg Mille. Mille. I, hvor det er et pænt navn. Kom, tag fat her. Hvem jeg er med? Hun hedder Mille. Jeg er da alligevel en fødselsdagsgave. En fødselsdagsgave? Ja, det er min fødselsdag i morgen. Jamen ved I hvad? Så holder vi fødselsdag her. Vi legede ellers, vi alle sammen ikke havde fødselsdag i dag. Men nu kan vi holde rigtig fødselsdag. Jo, men vi har jo kun én lille kage. Og det skal jeg nok finde ud af. Det får jeg aldrig lov til. Hver dag skal jeg finde ost til min far. Ellers så bliver han vred. Hvad nu, hvis vi siger, at vi holder din fødselsdag i morgen? Du skal bare se, hvor vred han kan blive. Jeg skal hjem nu. Jeg er ikke bange for at spørge. Vi kan altid prøve. Nu regner det ikke mere. Det er nok bedst, du tager hjem nu. Kom. Du kan bare tage det her med.
Jeg kører jer på min motorcykel. Det er lige her. Tak fordi du fulgte mig hjem. Skal jeg ikke følge dig hjem? Det er bedst, hvis du bare tager hjem nu. Du ved min far. Jo, men Vi ses i morgen. Er det for en tid at komme hjem på? Jo, men jeg... Hvor er osten? Hvad er det? Ost. Ost. Men jeg kunne ikke finde mere. Og du har fået dig en ny kjole. Ny kjole? Nå, prinsessen har nok sin til at pynte sig. Men finder mad for sin familie? Jo, men... Jo, men... Kan du øjeblikkeligt tage den kjole af? Og lad en dog beholde den. Den gamle var jo så læset. Og så den rædselsfulde farve. Nå, nok om det. Det er bare utroligt. Her forsøger vi at opdrage hende, og så løber den lille prinsesse rundt i byen og spiller fandango. Kan du ikke forstå? Det er til dit eget bedste. Ja, undskyld og goddag. Men ved du hvad, Mille svar? Den kjole var en, som Cirkeline gav hende. Og vi skal nok hjælpe Mille med at finde noget ost. Hvad skal han her? Hvem er han? Går lige ind hos fremmede? Nej, de har været så søde. Søde? Hvad med din egen mor og far? Vi er måske ikke søde. Jo, men de vil holde min fødselsdag. Din fødselsdag? Jamen, lille skat, du skal samle ost. Og da du ikke har samlet noget i dag, så ved du, der skal samles dobbelt så meget i morgen. Men vi kan godt hjælpe, du forstår Mille. Vist ikke så meget. Lad hende dog. Nu skal du ikke blande dig. Jo, men evig altså... altid skal du hjælpe den lille snot. Jeg henter dig i morgen her udenfor. Så holder vi fødselsdag hjemme hos os. Godt, man ikke har sådan en familie. Lad os køre hen til Hassan. Hassan! Jeg er herop. Hej, Maja. Har du ikke lyst til at komme til fødselsdag i morgen? Der er ikke noget, jeg hellere vil. Hvem har fødselsdag? En overraskelse. Men husk at tage godt med ostmad, for hans far spiser nemlig meget. Kig her. Tror jeg, det er nok? Nå, mand, et helt bjerg. Ja, nu du ikke skal få i og de hele væk. Bare en lille smule. Og hvem skal så passe arbejde her, om jeg må spørge? Det kan Jasmin gøre. Ja, må jeg ikke nok. Det er du ikke stor nok til. Jo, hun er. Det er i hvert fald. Det synes jeg også. Det lyder som en sammensværkelse.
En hvad for noget? Glem det. Jeg tror faktisk, du er ret god til at hjælpe til. Ja, det går jo nok. Og fetaost, det skal man have til en fødselsdag. Juppi! Hvor er du altså sød, Hassans far. Jeg skal nok hente dig. Vi smutter igen. Hej, Hassan. Hej, Maja. Vi skal også lige hen til din bedstefar. Hvorfor det? Der er noget, jeg skal vise dig. Bedstefar. Han har spist for meget ost, ligesom han plejer. Bedstefar! Det værste er, så brutter han i søvne. Nå, hvad er det så, du skal vise mig? Dem der. Hvad skal du med dem? Det er til en, jeg kender. Men de er nok for store. Ja, det må man nok sige. Er det en, der ikke kan se så godt? Det havde ellers været smart. Ja, bare man kunne finde sådan nogle små bitte nogen. Nej, hvor er du altså lille bitte. Kom, vi kører igen. Jamen, hvad med mig? Du skal blive her og passe bedstefar. Øv altså. Hvad er I bitte, bitte små? I tager bare afsted. Og så skal jeg blive i al den brudte lugt. Jeg kan godt lide, når jeg kan høre dig om natten. Så er jeg nemlig ikke så alene. Du kan tro, jeg glæder mig til i morgen. Jeg har nemlig fået nogle nye venner, og de er så søde. Den bare søn, hun ikke selv kan se det. Jamen, hun kan lugte blomsterne, og hun kan da også føle, hvor pænt vi har lavet det. Nå ja, sådan her. Ej, hvor tageligt. Ej, se nu, Frederik, hvor er du klodset. Mille er i hvert fald ikke så klodset. Hvad med, at vi synger en sang? Ej, mand. Hvorfor skal vi altid synge, bare fordi det er tegnefilm? Ej, men det er bare, fordi du ikke selv er god til at synge. Så prøv lige at høre. Hvordan kan det være, at de alle sammen synes, jeg er den fineste mus, de kender? Hvorfor er jeg dejlig? Hvorfor er jeg smuk? Hvordan kan det være, at alle, der ser mig, bare siger suk? Jeg vil synge en sang om mig selv, om mig selv. Om den dejligste mus i verden. Går jeg tur med mig selv, med mig selv, med mig selv. Kan I tro, at jeg nyder mig selv? I et spejl kan jeg se på mig selv, på mig selv. På et goder, hvor er jeg vidunderlig. Jeg kan smile og le til mig selv, til mig selv. Det gør livet så let for mig selv. Nu tager jeg en af hænder, Mille. Jeg bliver nok glad, selvom hun ikke kan se den.
nytter ikke noget. Hvor tit skal jeg sige jamen, det? Jeg skal bare lige. Bare lige mig her og bare lige mig der. Du skal ingen steder. Jo, men det er jo min fødselsdag. Åh, Walter, hun har jo sådan glædet sig. Det bliver, som jeg har sagt. Desuden ved I jo godt, det er for hendes eget bedste. Goddag og tillykke med Mille. Næh, der har vi jo vores lille prins. Værsgo. Er han fuldstændig fra forstanden? Der biler han sig ind sådan en... Og hun vil ordentligt købe løbe sin vej. Det vil jeg ikke, søde lille far. Nej, nej, far. Ikke fælden. Nej, Walter, ikke nej, igen. Nej, far. Hun er jo trods alt vores eget barn. Nej. Lad dig. Derfor. Tror ikke, jeg synes, det er sjovt. Nej. Vi er alle sammen for dit eget bedste lille ven. Nej. Er det på tide, du lærer at opføre dig ordentligt? En dag, når far og mor ikke er mere, vil du skynde på det. Nu skal du være stille. Hold op med det hyleri. Har ikke til at være. Jamen, det kan du da ikke, Mils far. Hvad er det, jeg hører? Er det den lille prins, der kvækker? Vil han gerne ind til sin lille prinsesse? Tykke og smalle. Hej med jer. Nøj, hvor er det meget ost, I har med. Det er jo fødselsdag, vi skal holde, ikke? Bare det var min fødselsdag. Wow. Den er helt gal. Askemusen er taget til fange. Vi må hjælpe hende. Hvem? Hvad snakker du om? Mille. Hendes far er spærret inde i en mussefælde. En mussefælde? Nej, hvor er det strid. Sådan nogen skulle altså ikke have børn. Og så lige på hendes fødselsdag. Vi må befri hende. Det er simpelthen for strengt. Kom. Jamen, hendes far han er fuldstændig. Vi skal nok finde på noget. Hun skal i hvert fald ikke sidde i en mussefælde på sin fødselsdag. Men det er jo den lille prins. Hvor er hun? Sig mig øjeblikkelig, hvor hun er. Det ved jeg ikke. Hun er væk. Godt set, min dreng. Hvorfor har du gjort det? Ah, hvor er hun? Det er ikke mig. Ah. Peter, kom her. Er det dig, der har hjulpet ungen fri? Ja, min ven. Hvad er der? Er det dig, der har hjulpet ungen fri? Svar mig, eller... Det er ikke til at holde ud. Det er ikke til at holde ud. Jo, men det, altså... Vi har altid skal du hjælpe den lille snop. Jo, men... Lad os se, om vi kan finde Mille. Nu skal jeg hen.
Det er farligt ude i byen. Hvad skal vi gøre? Jeg hopper ned efter dem. Hej med jer. Kan du så se at komme hjem? Du skulle passe på bedstefar. Jo, men farvel. Hvor er I søde? I en pine. Er det hende, der ikke kan se? Ja, det er. Nu løber du lige hjem, og det er nu. Det var ikke dig, jeg spurgte. Hvorfor er der ingen, der hjælper hende? Husk da bare at have nogle briller. Farvel igen. Farvel igen. Orm. Bare pas på, jeg kravler ind i øjnene på dig. Hvorfor hopper du ikke ned på stenen i kloakken? Jamen, jeg kan jo ikke se noget. Nå, nej. Nu kravler jeg altså ned efter dem. Nej, lad være. Det er ikke nødvendigt. Det glider lige ud i kanalen. Kom. Se, der er det. Bare de nu kan finde tilbage. Vi skal jo helst holde den fødselsdag, ikke? Nej, vi skal altså finde dem først. Kom, vi kører langs med kanalen. Stakkels mor. Det var hende, der hjalp mig ud. Nu får hun ballade. Ja, din far lyder ikke særlig rar. Men vi må nok hellere se at komme i land. For ellers sejler vi helt ud i havet. Man kan allerede se havet. Det er ret så stort, har jeg hørt. Mm.
hopper vi. Sæt dig her. Jeg skal lige se, om vi kan finde ud af, hvor vi er. Derhen. Og se. Sådan nogen kender jeg godt. Prøv at kigge. Ups. Ingolf, det er næsten som om jeg kan se. Hvor er du smuk. Tak. Det er den bedste fødselsdagsgave jeg kunne få. Men de er jo ikke til at løfte. Nej, men så kan vi tage herud en gang imellem, og så kan jeg kigge på dig. Jeg synes, jeg kender de stemmer. Nej, vi har fået besøg. Jamen, er det ikke? Jo, det er lige, hvad det er. Ja, det er, hvad det er. Nej mere. Jeg troede ellers, at vi stadig var hos den gode dyrehandler. Det er vi ikke mere. Det er nemlig slut. Helt og aldeles. Vi har nemlig fundet byens bedste sted. Kom og se, hvor vi bor. Det er et dejligt sted på jord, selvom alt det, som vi har, det er lidt slidt. Ja, man kan bygge sig et slot. Det kan blive mægtig flot. Af de ting, som alle synes er noget skidt. Sådan en, som jeg putter i min sæk. Ja, man kan bruge hele livet. Hvis man ikke er særlig pivet på at samle alt, hvad folk de har smidt væk. Så er der noget, du vil have. Så kan du bare komme til. Du kan tage det hele. Det er ganske let. Har mad til mus og rotter. Det er godt som julegodter. Har nok til, at vi alle kan blive mæt. Her er alt, hvad der er brugt. Det er faktisk ganske smukt. Disse bjerge er de ting, der bliver smidt ud. Og når solen den går ned, bliver her stille. Her bliver fred, og på himlen kan vi se et stjerneskud. Og der er skrald fra en bager. Det er lige noget, der smager lige så godt som var det mad fra vores mor. Der er støvler og madrasser. Der er tøj, som rigtig passer. Man skulle ikke tro, han var min tvillingbror. Gamle kopper, gamle krukker. Fyldt med snaps og fyldt med sukker. Det er guf, som vi begge to kan lide. Det er paradis på jord. Skraldepladsen, hvor vi bor. Det er her, vi kan føle os rigtig fri. Ja. Byens bedste sted. Altid fyldt med overraskelser. I dag er det for eksempel jer, der er overraskelsen. Og forleden dag var det... Nej, lad mig se det. Nej, det vil jeg. Skal du eller jeg? Eller måske os begge to. Vi har fundet os en kone. Ja, begge to. Nemlig. Og hun hedder... Gabriella. Hedder de det begge to? Nej, de er den samme. Den samme? Men det bedste er det hele. Det er hende, vi kan dele. Gabriella, du er vores bedste skat. Vi længsler. Vi savner. Når vi råber højt dit navn. Gabriella, smuk som stjernerne i nat. Du kan danse, du kan synge, får det hele til at gynge. Gabriella, du kan også lave mad. Og er der noget, vi kan lide? Så er det brød med pølser i. Gabriella, gør mig glad. Også mig. Ja, os to gamle jordrotter. Vi er alligevel så ens. Det er meget, meget lettere. Og så er der afgang. Og det er straks. Denne vej. Ah.
mødt jer. Ja, ja. Vi ved, hvordan at man klarer katten her. Lige nu ligger den på lur. Så derfor er I nødt til at blive her. Hvad siger du, Mille? Jo, min far bliver jo vred ligegyldigt hvad. Ja, så kan vi jo lege, at vi er på fødselsdagstur. Er det din fødselsdag? Ja. Så skal vi holde fødselsdag. Og så kan det hilse på vores kære kone. Gabriella! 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 Når der er i mine drenge, det kan ikke vare længe. Lad os danse, lad os vrikke med rumpetten. Ja, det er mig, der er først. Til at slukke al din tørst, mens jeg danser og starter på stafetten. Hvorfor have så travlt at bede sammen lige af her pik? For det hele er vel bare en kærlig leg. Jo, men fordi vi er to, så skal du ikke gå og tro, at vi er heldig vilde med at dele dig. Zappa, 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 zappa. Der er ikke noget at gøre. Hun er tit på det tørre. Hvorfor er det altid kvinder, der bestemmer? Bliver du lige lovlig fræk? Gud, jeg tror, jeg dør af skræk. Se, nu leger hun, og hun er løbetæmmer. Så det bedste vil jeg mene, hvis jeg danser helt alene. Vi kan alle tage den meget mere med ro. Ja, yeah, vi kan sagtens dele livet. Det går op og ned som skivet. Mens jeg danser helt alene, min flamingo. Næh, hvem er det, jeg har taget med? Hvor er I søde? Men I ser noget træt ud. Sultne er I vel også? Ja. Sæt jer her. Så skal jeg sørge for, at I får noget lækkert. Står der ikke der glo? Hent noget mad til de stakkels små. Nej. Fødselsdag uden fødselsdagsbarnet. Det kan man da godt. Hvor har vi gået og glædet os? Måske er det taget hen til Sisses bedstefar. Det er ikke så langt. Lad os prøve at se. Ligger han og sover endnu? Ja, jeg passer godt på ham. Synes du ikke? Orm. Er det mig, du taler til? Er der andre orme her? Vi skulle bare lige se, om Ingolf og Mille var her. Jamen, det er de altså ikke. Vi løber igen. Hvad med mig? Du bliver her og passer på bedstefar. Det har jeg jo lige gjort. Han prutter stadig. Jamen, det er dødvigtigt, for det var ikke så længe, før han vågner. Øv altså. I var helt langt væk. Om lidt er vi helt væk. Åh, det er ligesom de der store briller. Ha, jeg ved godt, hvor jeg kan finde en til. Thank you.
Nu kan jeg bare selv lave et par briller. Så bliver hende pigen sikkert rigtig glad. Kan vide, at hun slet ikke har nogen mor og far. Jeg dør. Jeg dør, hvis jeg ikke får noget ost. Skaf mig noget ost. Jo, men jeg skal nok. Hun kan jo ikke så godt se. Altid skal du forsvare hende. Ost finder man med næsen. Nu tager du afsted, og du våger ikke at komme tilbage, før du har fundet den unge. Tag det roligt, Walter. Tag det roligt. Nu skal jeg nok. Jeg skal nok finde vores lille askemus. Glem ikke osten! Ja, og hvis I tager med den store bil derhen, så kommer I ind til byen. Nej. Tid til en lille mad, ikke? Mm. Lugter af brød. Er du sikker? Mm. Kom, det er denne vej. Vi skal op her. Det kan jeg ikke forstå. Er der ikke noget brød? Nej, det er bare lugten. Jeg er ellers godt sulten. Også mig. Men vi kan jo selv lave en kage. Kan du det? Det tror jeg godt. Sæt dig her. Så laver jeg fødselsdagskagen. Kylling indeni. Hvor er jeg altså heldig at kende sådan en som dig. Hvad for en slags kage bliver det? Det bliver en fødselsdagskage. Hvor jeg glæder mig. Jo, men den bliver nok ikke. Du skal altså ikke være så beskeden. Er den snart færdig? Den skal lige hæve. Suk. Jeg kommer lige hen og snuser rigtigt.
Hvor er den? Nej, pas på. Gå lidt tilbage. Du er lige ved at træde i den. Hvor? Ups. Hvad sker der? Det ville nok sødt af dig. Det var lige, hvad jeg ønskede mig. Det er da ikke noget. Juppi! Mit hoved! Du skal ikke være bange, bedstefar. Jeg skal nok passe på dig. Pas på mig? Det er der vist... Der kom en stor drage med ild ud af munden og skarpe klør. Den var lige så stor som båden her, og den var lige ved at æde dig. Ja, ja. Og hvad skete der så? Jeg slog den da bare ihjel lige med et slag. Det passer ikke. Nej, det var dig, der slog en prut, og så fløj den væk. Så er det godt. Jeg prutter ikke. Jo, du gør. Men helt ærligt, så tror jeg, at dem er kigget i. Og så blev den helt lille bitte, ligesom nu. Nu er du også helt lille. Som en orm. Må jeg sige? Ingolf kender en pige, der skal have dem. Lad mig nu lige se. Giv mig nu de kontaktlinser. Kontakt? Hvad for noget? Kontaktlinser. Det er sådan nogle mennesker bruger ligesom briller. De er bare meget mindre, så man kan sætte dem lige ind i øjet. Nu skal du bare se. Godt, bedstefar. Jeg kommer lige straks tilbage. Hov, hov. Jeg vil også se. Vent lidt. Det var næsten synd for de andre, de ikke fik noget. Vi siger ikke noget til dem, vel? Jeg skal nok finde hende selv. Den lille og Petra. Fuldstændig udulig. Bliv lige her et øjeblik. Jeg skal lige se, hvor vi er. Nu sker der ikke noget ligesom sidst, vel? Nej, selvfølgelig ikke. Her. Der sidder hun jo. Til mig? Nemlig. Det er sådan nogle, man kan kigge i. Så hvis man kigger i dem, så bliver det sådan nogle drager op. Bitte små. Nej, jeg kan se. Det er ligesom den gang. Så er det godt. Tant og fjæs. Hvad bilder så den lille orm sig ind? Hvor ved du fra? Jeg er en orm. Væk med dig. Kan du se, at jeg kommer afsted? En orm kan ikke gå så hurtigt. Så skal jeg lære dig det. Sådan en identitet. Du skulle bare møde min bedstefar. Når han slår en prut, kan man ikke trække vejret i flere dage. Så er det ret. Fræk er når det købet. Farvel igen. Hvor er de henne? Jeg tror, de løb den vej. Hvad er hendes far altså dum? Jeg må nok hellere se at komme hjem. Jeg skal jo passe ham bedstefar. Mere. Vi skal den vej.
hyggeleri! Kan du så komme her, din lille? Skal ikke rette på sin far. På sin far. Nej, de skal gøre, hvad de voksne siger. Voksne siger. Men hvad når de voksne råber op? Stop det her, vil du så komme ned? Jeg vil aldrig mere gøre, hvad du siger. Men for mig er du min egen søde far. Hold så op, nu er det nok. Kan du så komme ned? Så mig selv, kom herop og tag mig. Kan du høre, hvad jeg siger? Lige nu, kom så her. Du må selv komme op og tage mig. Vil du så komme ned med det samme? Kom herned. Der sejler derude. Ja, det er sørger måske. Sigt, Mads, han siger. Bare han ikke får vand i munden. Jeg tror, han skal ud og rejse. Ja. Ud på det store hav. Aha, godt det gør os. Jeg kan blive helt svidt ved tanken. Væk lige til ham. Nu kommer han i hvert fald ikke tilbage forløbig. Jamen, hvor Mille? Og Ingolf. Ej, hvad laver I derop? Vi er lige her. Se, hvem der er dernede. Hvor har du forresten de briller fra? Det var ham, den lille orm. Er det mig, du mener? Skulle du ikke have været hjemme og passe bedstefar? Jo, men... Victor en helt. Så er det altså mig, du mener. Åh, der er du, mors egen lille askemus. Søde lille mor. Nu skal alt nok blive godt igen. Nå, hvad bliver det så til med den fødselsdagsfest? Hvad siger du, Mille? En fest til. Juppi! Jeg skal bare have et lille stykke kage. Det er den nye toner, hvad er Ingolf?
undskyld, men hvis jeg nu lover at opføre mig pænt, må jeg så gerne være med? Må jeg ikke nok? Hvad? Sig noget. Skal vi lade ham være med? Jeg vil synge en sang om mig selv, om mig selv, om den dejligste mus i verden. Går jeg tur med mig selv, med mig selv, med mig selv, kan I tro, at jeg nyder mig selv. I et spejl kan jeg se på mig selv, på mig selv, på et goder, hvor er jeg vidunderlig. Se den flotte fyr, ham der, det er mig selv, det er mig selv. Han ser fuldstændig ud som mig selv. Ja, i time, vi ser jeg mig selv, jeg mig selv. Forfra og bagfra i spejlet, jeg kan smile.